Jo, hvad sker der derude? Penge her. En ny værve single. Nu håber jeg, at jeg sagde det rigtigt. Jeg har sagt Verge, hver gang jeg har lavet en reaktion til hans ting. Værve er i hvert fald en super dygtig rapper på vej op. Hans nye single, Tegn, droppede i fredags. Og jeg glæder mig så meget til at høre den. Han var månedens muldvarp her sidste gang. Gå ind og tjek ham ud på de sociale medier og alle de her ting her. Hvis jeg husker det, så lægger jeg lige link til de ting nede i beskrivelsen, fordi han er fucking dygtig. Produceret af Hawkey, tror jeg man skal sige. Vi skal bare have hørt Tegn. Let's fucking go. Man vågnede op med lån og ringen, kan ikke tale i dag. Pusset skyer til med steg til nye luftlag. Forsvandt væk i vand, for jeg overgår ikke at gå, for jeg ved det ikke forstår. Du kan regne med, at dem så du er sammen med, dem jeg starter med. Og hvis du hisser på mig, ved du jeg har holdet med. Og tro mig at jeg lyver, hvis jeg siger det kommer let. Hvad havde du regnet med? Samtaler med min mic, men som om det var på Skype. For jeg hakker på det beat, glider gennem som der var regn. Fylder kop med kemikalier, som om det var sign. Jeg bedømte skulle det nok have stoppet lidt til de tegn. Se man er dog, ja. Super stærk start på sangen. Det irriterede mig lidt der introen der, der var sådan nogle producer tags, som kom ind over hans intro, bro ting, hvad end det nu var i starten. Super sådan forstyrrende, synes jeg det var. Men det lyder rigtig godt, og jeg er en sucker for voice samples i beats. Jeg synes det er noget af det fedeste, og jeg tror simpelthen ikke jeg kan blive træt af det. Nå, men vi fik hørt intro og omkvæd, vi lader os høre første vers. Se man er dogen, ja. Har ikke energi til dem. Spiller penge på drop, jeg prøver at stable sælger til dit hjem. Født til det her, hvis det sådan jeg lå i en barselseng. Kan tage vejen siden starten som de vise mænd. Se min mening, bare se din mening, ja. Munden løber lidt for meget med vore dine talegaver. Det er en god historie, men kan ikke stå på folkesvær. Og du vil gerne blive bedre, men vi ved hvad jeg går og laver. Levering er super stærk. Jeg synes han leverer, som han er virkelig erfaren, som han virkelig har styr på det. Jeg synes som sagt, leveringen er super stærk. Men jeg føler også, at han siger en masse ingenting her i første vers. Altså sådan, så det skal være fordi, man er helt vild med leveringen og med beatet og sådan nogle ting. Og det er jeg også. Jeg synes virkelig, det er højt, højt niveau. Lad os høre brug og omkvæd igen. Pusset skyer til med steg til nye luftlag. Forsvandt væk i vind, for jeg orker ikke at gå, for jeg ved det ikke forstår. Du kan regne med, så du er sammen med dem jeg starter med. Og hvis du hisser på mig, ved du jeg har holdet med. Og tro mig at jeg lyver, hvis jeg siger det kommer let. Hvad havde du regnet med? Samtaler med min mic, men som om det var på Skype. For jeg hakker på det beat, glider gennem som der var regn. Fylder kop med kemikalier, som om det var sign. Jeg bedømte sgu det nok at stoppe lidt til de tegn. Ring, let mig ring, for jeg kan ikke mange ting i mit hoved. Stopper lige inden der kommer det her sidste stykke her. Igen, hans stemme, leveringen. Jeg bliver nødt til at gentage de her ting her, fordi det er det, som er det stærke ved sangen. Jeg synes ikke, der bliver sagt noget, som sådan er nævneværdigt. Nu glæder jeg mig til at høre C-stykker, så kan jeg se, at vers 2 kommer efter. Ring, let mig ring, for jeg kan ikke mange ting. Mit hoved, det bedøde, siger syn, og det er slået lidt for længe, lidt for længe. I vil tælle til hvad, ja. Når man er god, giv dem, for jeg prøver at få det bedre. Siden rød sin bil, jeg tæller stadig gamle sædler. Lukket kører rundt om halsen, som om det var fauna. Bruger man hele den gang, og mister man og sover. Og igen, leveringen som er så lækker. Og så siger han, hvad siger han? Lukket kæder rundt om halsen, som det var Fona. Og hvor man hent drink, mixed det med noget soda. Fona, kan jeg vide om alle der ser med lige nu ved hvad Fona var? Man forestiller dig en butik som Power. Bare førhen. Og der var også CD'er og sådan noget engang i Fona. Det sker nogle gange på kanalen her, at ens alder ligesom kommer frem, uden man taler om den. Giver det mening? Ligesom de der videoer, sig du er gammel, uden at sige du er gammel. Altså Fona-tider. Merlin kan vi også rykke den tilbage til. Andet vers kan jeg meget bedre lide i hvert fald. Der kommer nogle ting i andet vers også, du ved, som er noget, du ikke bare kan have flyttet over fra alle mulige andre artister og kastet ind i gryden her. Altså du ved, det er en ham-ting.
Der er for mange gange i dansk musik i dag, hvor man simpelthen bare kan bytte ud på folks lyrics. Bare sådan, du ved, alle bytter bare vers, og ingen vil lægge mærke til det. Men beatet, leveringen, jeg skal også sætte den her på i bilen senere, jeg er nødt til lige at høre den, om viben den er, fordi jeg nyder det her lige nu, må jeg sige. Selvom jeg måske også er lidt hård ved lyrikken. Jeg ved ikke, om jeg er hård ved lyrikken. Jeg pointerer bare, at styrken ligger i leveringen og i hans rap evner, hans mikrofon evner, hans stemme, beatet. Og jeg synes også, det er helt naturligt, at jeg nævner de ting en del gange, når der nu ikke er så meget at highlighte fra lyrics. Lad os høre det. Stopper med din dame, du ved, jeg er langt fra dom. Og skriver noter ind i studiet, kan ikke se for tog. Til de timer, til de døgn, når der poser noget. Du kan regne med, at dem, som du ser mig med, dem jeg starter med. Og hvis du hilser på mig, ved du, jeg har holdet med. Og tro mig, at jeg lyver, hvis jeg siger, det kommer let. Hvad havde du regnet med? Samtaler med min mic, men som om det var på Skype. For jeg hakker på det beat, glider gennem som der var regn. Føler kom med kemikalier, som om det var sign. Jeg bedømte sgu det nok og stoppet lidt til de tegn. Jeg synes, at han er super dygtig. Og jeg vil forsøge at få lagt så mange links til hans ting ned under videoen her. Fordi at jeg kommer til at supporte ham her altid, forestiller jeg mig, fordi han har fandme startet fucking godt. Også en gut, jeg rigtig gerne vil se ud til nogle koncerter, nogle forskellige steder snart. Jeg føler, at der er mange af de unge dudes på vej op, som totalt overser det her med at komme ud og optræde. Det er som om det ikke bliver prioriteret, det er som om de ikke, måske ikke ved, hvor vigtigt det er. Så folk kan mærke dig på en anden måde, end at bare trykke på Spotify, fordi alle er bare på Spotify. Who cares? Det er ikke engang særligt, at man har sine ting på Spotify mere. Like, literally, who cares? Der skal noget mere til. Jeg håber, det giver mening. Tak fordi I ser med. I er for sindssyge. Vi har lige bragt det her undergrundsformat lidt tilbage, og heldigvis er der også nogle af de her dygtige herrer her, som kører det videre. I går var det Gandhi, i dag er det Væv, og i morgen er det William Kvist. Så vi har fat i nogle af de absolut dygtigste fra undergrunden. Skriv, hvad I synes. Tak fordi I ser med. Peace.